I dag skal vi lave nogle smagsprøver. Er du klar, Lina? Og munden. Og så luk den. Du kan gætte, hvad det er. Nej, du skal ikke tage den her, Lina. Du skal gætte, hvad det er. Du skal gætte, hvad det er. Hvad tror du, det er? Nej, Lina, du skal ikke tage det. Hvad tror du, det er? Kan du gætte, hvad det er, Lina? Du skal sige noget. Det ved jeg ikke. Bare du skal holde mig i hånden. I dag skal vi lave nogle smagsprøver. Er du klar? Luk munden. Luk munden. Kan du gætte, hvad det er? Det er denne her. Ja. Skal du spørge hende, om hun ved, hvad det er? Ved du, hvad det er? Du skal sige noget, Lina. Du skal sige ja eller nej. Lina, du skal sige ja eller nej. Ved du, hvad det er? Lina, du skal sige nej. Hvad var det var, Mia? Nutella. Skal du prøve at smage en mere, Lina? Skal lige. Værsgo. Kan du gætte, hvad det er? Kan du gætte, hvad det er, Lina? Det er muffins. Hej, jeg hedder Lina, og jeg er 4 år, og jeg går i børnehave, og jeg har en storsøster, der hedder Mia, og hun går i skole, og hun er 7 år. Og vi skal lave smagsprøver i dag. Ja. Er du klar, Mia? Ja. Hvad nummer jeg tage? Kan du gætte, hvad det er? Hvad er det? Skal du have en til? Nej. Vil du have den anden så nu? Ja, så lad hende få den. Ja. Kan du gætte, hvad det er? Det er det sure sovs. det. Ja. Jeg kan smage det andet. Kan du gætte, hvad det er? Ketchup. Nu skal vi have denne her. Ja. En frugtstang. Ja! Lina, du gør munden, ikke? Det er en pebernød. Ja! Er du klar? Hvad er det? Det er de der firkantede kiks, som du fik i går. Ja! Kan du gætte, hvad det er? Det er muffins. Ja! Kan du gætte, hvad det er? Nej. Skal du have en til? Det er en kiks. Hvad for en kiks? De der firkantede kiks, de små. Mia, stop.
Det ved jeg godt, hvad er. Det er peberfrugt. Ja, så har jeg ikke lige taget det hele. Jeg kan ikke lide. Det her det er den sidste, og så skal Mia gætte det. Og faktisk, jeg skulle så have. Så gætte det er. Er det ikke det der, ligesom ketchup? Jo. Det der, hvad mor får på. Jo. Han må vand. Jesper, han må vand. Ja. Og må prøve at se.